for Macedonian. Pandev. Kommer et godt løb på venstrekanten. Og oh, her der var den. Jeg tror hverken Akker får ikke taklet, og den sidder i den fjerneste væk fra Kasper Schmeichel. Spørgsmålet er, hvor meget han kan se, før det er for sent. Spillet 8 minutter. Skidt dansk start. Og der mangler noget konsekvens i forsvaret. Og også ude i venstresiden, som en. Ja, vi ser jo her, Niki Simling. Han ligger jo alene der, og det gør jeg også, at de kan spille den her bold til Laszewski, og jeg tror, at bolden bliver rettet af der på Simon Kjær, og Kasper Schmeichel har ikke nogen chance. Pandev, der er målscoren. Goran Pandev. Og Makedonien altså på 1-0. Men der ser vi lidt, når man vinder. Og de angriber altså hurtigt. Det er meget hurtig omstilling med 5 mand. Makedonien igen får de lov. Det er altså en halv banelængde, han får lov at løbe. Og det er ikke godt nok. Ibrahimi. Katastrofestart for det danske landshold. 16 minutter spillet. Han får den stort set på egen banehalvdel. Og der er ikke nogen, der går ind og siger goddag. Prøv en gang at se, de er væk fra ham. Akker bliver snydt. Et godt træk med venstrebenet og et hug. Ja, det er jo et fremragende mål, det må vi sige. Altså, vi snakker om det før med Ibrahimi, der kommer over fra sin højre kant, kan trække ind i banen. Og de slår altså de her kontraer lynhurtigt. De har rigtig god kvalitet op foran, men det er klart, at det må jo selvfølgelig ikke ske, at vi kan blive udspillet på den måde. Tchaikovsky på frisparksbolden. Vi er i overtal med 7-4 ind i feltet, og målscoren får lov ganske uhindret Noveski at bringe Makedonien efter 23,5 minut foran med 3-0. Hallihallo, hvor er det skidt. Ja, det er ufatteligt. Prøv at se, hvor mange rødhvide der er. Ja, altså, vi dækker jo selvfølgelig vores zoneopdækning, og Noveski er løbet hen i det område, hvor der ikke er nogen danskere. Og rammer den selvfølgelig rigtig godt. Men det er stadigvæk mest rødt og hvidt. 4 gule, 7 danske landsholdsspillere. Ja, vi mangler selvfølgelig, at nogen går på kroppen med Makedonien. Godt nok dækker vi zone, men vi er nødt til at gå på kroppen med